William, I går et hårdt program i møde med mange kampe på kort tid, men du har også lige været afsted med U21-landsholdet og fik to gange spilletid. Hvad var det for en oplevelse? Jo, men det var en landsholdspause, hvor man kom lidt væk fra klubfodbold, så det var nogle nye ansigter og et nyt hold, man skulle spille på, men det er meget sjovt også at være afsted med dem, og det er sjovt ude på banen, og så gælder det om at vende sig til det hurtigt, for det er ikke så lang tid, man er afsted sammen. Og så var det også Mo til at starte med, og et par drenge mere herfra? Ja, det er jo altid sjovt, og som du siger, så er der nogle af de gamle, som er flået herfra, som man lige får at se igen, og boede også med VK, så længe han var der, inden han også røg afsted til Finland, så det er altid sjovt, og specielt se dem, der er taget afsted. Og så som sagt fik du sådan noget med 20 og 25, 45 minutter i to testkampe, eller to venskabskampe. Hvad kan du bruge det til, og hvad kan I bruge det til? Jo, men først og fremmest så var det rigtig højt niveau. Specielt Frankrig, de kom med et vanvittigt godt hold, og der fik vi i hvert fald testet os selv. I den anden kamp, der var det lidt mere os, der skulle tage teten og være på bolden og ligesom skabe det selv. Så det var to forskellige kampe, men to gode kampe for os, og så ser vi frem mod de kvalkampe, der kommer her senere på året. Og hvad herhjemme, eller han har sagt det, og med dig, form og det hele, det er jo ved at være et år siden, at du fik din debut og tog os alle sammen med storm i Sevilla, og så er det bare gået opad siden da. Så har der også været sådan lidt bump på vejen, det møder alle undervejs. Hvordan synes du, det går for tiden? Jo, men som du selv siger, så er det, at det går op og ned nogle gange, Det skal man også kunne klare, og det er nok også meget sundt, at der kommer nogle bump på vejen, og det skal man kunne klare, og det skal man tage ind, og jeg tror også kun, at det gør en bedre på den lange bane, når man først er kommet over. Og så som sagt, står vi lige foran en periode med mange spændende kampe på forholdsvis kort tid. Nordsjælland på lørdag. Hvor meget glæder du dig til det? Jo, vi glæder os sindssygt meget. Det er jo det her program, vi har arbejdet så hårdt for og set så meget frem til og lagt alt i for netop at få de her kampe. Så det er noget, vi glæder os sindssygt meget til, og det starter på lørdag. Så går det for alvor i gang med et hårdt kampprogram hver tredje, fjerde dag. Så det ser vi frem til, og det glæder vi os til. Og det helt store spørgsmål for Nordsjælland er jo, hvor står I forhold til dem? Hvad er din fornemmelse? Jo, men jeg synes, vi står sindssygt godt. Vores start har i hvert fald været på mange måder rigtig, rigtig, rigtig god. Vi er kommet i Champions League-gruppespil, vi har vundet alle kampe ud over en, så på den måde så har vi ikke kunne bede om meget mere, men som sagt, så har vi også en respekt for Nordsjælland. Vi ved, hvad de kan, og det er et svært sted at spille, men vi skal ud, og vi skal tage de tre point. Og hvor ser du, de står? Altså, I skal tage tre point, men hvor sandsynligt er det, han har sagt? Altså, hvor sikker er du på, at I gør det? De ser også stærke ud. Jo, men det er jeg ret sikker på. Det er i hvert fald klart, det vi går efter. Vi ved, hvor gode de er, som sagt, men vi ved også, hvor sindssygt gode vi er, når vi lever op til det og gør det, som vi er gode til. Så det har vi også vist, og det skal vi vise i endnu større perioder og endnu større procent af kampen, fordi så tror jeg godt, at vi kan tage alle tre. Og så lige om lidt skal du igen, som i løbet af en utrolig kort profkarriere i virkeligheden spille Champions League for anden gang. Hvordan bliver det? Jo, men det bliver sindssygt fedt. Det jeg fik lov til at prøve sidste år, det vil man gerne prøve igen, så det er det, man bare glæder sig til. Det er verdens største klubturnering, og så i parken specielt, der er det bare, det er vanvittigt. Held og lykke med det hele. Tak skal du have. Hej. Ved du, hvem der havde de høje odds på FCK i sidste måned? Det var igen Unibet.